Palmelund, du er anfører for Kirkebakkeskolen. Ja. Er du tilfreds med kampen i dag? Altså, jeg er stort set tilfreds med det. Altså, vi får i hvert fald spillet os frem til mange masse store chancer, men vi er simpelthen ikke kyniske nok. Hvis vi havde været kyniske nok, havde vi måske vundet 15-0. Men ellers så synes jeg, at det var en velspillende kamp, hvor begge hold gik til stålet, uden at der kom nogen grimme ting. Hvad forventninger har I til de kommende kampe? Altså, nu vil jeg ikke sige noget på forhånd. Vi skal jo lige se, hvem det er, vi skal spille mod i næste kamp, og så kan vi kigge på det der. Det var godt. Så vi tager én kamp ad gangen. Tak skal du have.